I færdigheds- og vidensmål for børnehaveklassen står der, at eleven skal vide noget om bogstav-lydforbindelser og kende enkelte regler for ord- og sætningsdannelse. Læg mærke til den lille stjerne her. Det betyder, at lige præcis det her mål, det er et særligt opmærksomhedspunkt. Det vil sige, det er noget grundlæggende, for at eleven kan komme videre i sin læseudvikling, at de har opnået de her færdigheder. Der står også, at eleven skal lege med læsning. De skal eksperimentere med at læse små tekster i forskellige medier. Og så skal de vide noget om læseretning og kende til enkelt ordlæsestrategier. Det vil sige, de skal kunne lave en syntese med de lyd og de bogstav- og lydforbindelser, som de kender. Det betyder altså, at eleverne i børnehaveklassen skal have mulighed for at læse små, lette tekster. Målet er, at elevernes læsning på et tidspunkt skal blive automatiseret. Og når noget skal automatiseres, kræver det masser af træning. Hvis den selvstændige læsning skal bringe eleven videre i sin læseudvikling, så er det nødvendigt, at læseteksten passer til elevens niveau. Det vil sige, at eleven skal kunne læse 95% af ordene korrekt og uden hjælp. I det følgende vil jeg præsentere nogle materialer, der kunne være velegnede til den selvstændige læsning i børnehaveklassen i starten af 1. klasse. Nogle af de allernemmeste tekster finder vi i materialet Stavetrappens små foldebøger. Det er 24 små læseark, hvor forsiden består af et lille bogstavrim med fokus på bogstavet, ikke specielt nemt at læse, men hvor bagsiden af arket er en lydret tekst, hvor ord gentages 2-3 gange, og lukker man op ind i arket, så er der også en lille lydret tekst, hvor ord gentages 2-3 gange. Forlaget Gyldendal har lavet 2 lydrette serier. Lydret Dingo Mini-serien, så bliver det nok ikke nemmere. Det er bøger med lydrette ord, plus en hel del af de små hyppige ord. Der er måske ikke den store handling i sagens natur, men billederne udgør i så fald handlingen. Lige denne her bog, to på bas, finder man på Gyldendals portal med små opgaver til, som eleverne kan arbejde med selvstændigt eller som en fælles opgave på klassen. Den anden Gyldendal lydret serie hedder Lydret Dingo. Der findes rigtig mange i denne her serie. En af de små serier handler om Mi og Mo, som er 2 figurer, eleverne måske kender fra Fandango til indskolingen, hvis man for eksempel arbejder med det. Men igen, lydrette tekster med masser af de små hyppige ord. Hvis din skole abonnerer på Gyldendals fagportal, er det også muligt at finde lydret læsning og læse letbøger til dine elever her. Der er blandt andet Læs løs reolen, hvor du kan se, at både lydret Dingo findes og lydret Dingo Mini findes. Det er muligt at vælge bøger på bestemte niveauer, eller bøger på et bestemt ligestal eller lettal. Og så er der mulighed for, at det er læreren, der stiller de bøger til rådighed på den enkelte elevs reol, som eleven kan vælge imellem. Specialpædagogisk Forlag har lavet en serie bøger i fast indbinding på 3 niveauer. Læs lydret 0, læs lydret 1 og læs lydret 2. Det er lækre bøger med lydret og 120 hyppige ord, med nogle rigtig lækre illustrationer, som jo så bærer handlingen. På forlagets hjemmeside er det muligt at gå ind og downloade opgaver og små spil til bøgerne. Specialpædagogisk Forlag har også lavet den moderne udgave af Læs og Forstå. De hedder Læs lydret og Forstå. Det er små læsetekster på hver sit kort, og på de 3 niveauer, som bøgerne også var. Læs lydret 0, læs lydret 1, læs lydret 2. Og til hver tekst hører der så en 3-4 spørgsmål, som eleverne kan svare ja eller nej på. Man kan også investere i sådan en pen, og så skal man prikke på en af de sorte dots der på ja eller nej, og så får man med lys og lidt lyd at vide, om man har gjort rigtigt eller forkert.
Jeg ved mange lærere, der ikke orker at skifte batterier i sådan en pen hele tiden. Så de plaster simpelthen den her opgave, og så lader de eleverne med en whiteboardpen sætte krydser i svaret. Og her har vi så intet mindre end Danmarks letteste læsebøger. Det er fra forlaget Alkalær. Der er udgivet en hel stribe bøger med ene lydrette ord. Og det er virkelig ene lydrette ord. Der er ikke tænkt på de 120 hyppige ord. Forlaget mener, at det er nemmest at læse store bogstaver i ordene. Og det kan man jo så diskutere, men det er i hvert fald noget, som de sådan fører igennem i deres materialer. Og her er så Dansklærerforeningens bud på ikke lydret læsning, men lydlet læsning. Det er en serie af små bøger på 3 niveauer, en gul og en blå og en rød, som jeg husker det. Og når de kalder det for lydlet læsning, så er det fordi, at der ud over de lydrette ord i teksterne, også optræder ord som for eksempel køber. På alle 3 niveauer er det de samme 4 børn, der er hovedpersoner, og som begynderlæser er det jo rigtig rart, at der sådan er noget genkendeligt, når man læser en tekst. Det er selvfølgelig også muligt at låne lydret læsemateriale til sin klasse. Gå ind på www.mitcfu.dk. Når du så logger ind med dit Juni-login, så kommer du ind på denne her side. Her vælger du så Søg i samlingerne og vælger igen materialer til din undervisning, så får du vist det, der er til udlån. Så kommer du ind på denne her side, og der kan du i søgefeltet skrive lydret og trykke på søg. Så kommer du ind på denne her side, og her vil du kunne se, hvad det er for noget materiale, der er til udlån, der handler om lydret læseundervisning. Der er bøger, der kan lånes som eksemplar i x antal stykker, 30 stykker, hvis man har brug for det. Men der er også materialer som denne her, markeret med en kasse, som viser, at her er pakket nogle bøger i en kasse. Typisk vil der være måske 4 af den samme bog, men nok til at dække en hel klasse. Hvis man ikke bryder sig om, at bøgerne er opstillet på den her måde, så kan man trykke på liste, så vil bøgerne ikke stå sådan over for hinanden som her, men så vil de blive vist på en lang liste. Når du har fundet de eller den bog, som du synes, du vil låne, så klikker du på den og kommer ind på den her side, og det er så her, du ligesom når du handler på Zalando eller andre steder på nettet, kan putte din materiale i denne her lille indkøbskurv. Og du kan fylde kurven, indtil du synes, at nu har du nok, og så går du hen i vores udlånssamling og låner, ligesom du normalt plejer.